Når du skal forhåndstilmelde din spejder til SIU 2010, er der to måder at gøre det på. Den ene måde er at udfylde den blanket, som du har fået med ud sammen med korpsnyt, og sende den ind til korpskontoret. Og den anden måde, som vi vil anbefale, du benytter, er at udfylde den direkte inde på SIU 2010 hjemmesiden. Inden under området fax, tilmelding og pris, finder du et menupunkt, der hedder forhåndstilmelding. Inden under forhåndstilmeldingen, der vil du blive mødt af en formular, hvor du skal udfylde de samme informationer, som du skal udfylde, hvis du havde valgt papirudgaven. Når du udfylder den elektroniske forhåndstilmelding inde på siden her, sker der det, at dine data automatisk bliver registreret direkte i systemet, og vi slipper derfor for at taste dine data en gang til, ligesom at vi er sikre på, at tingene bliver registreret korrekt første gang. Når du taster dine ting, er det vigtigt, at du derfor taster dem så præcis som muligt. Det har noget at gøre med, at forhåndstilmeldingen den bliver brugt til at beregne pladsarealen blandt andet på C2T-lejepladsen og fordelingen af pladsen i forhold til de enkelte grupper, i forhold til de enkelte distrikter osv. Så jo mere præcis du kan taste tallene, jo mere sikker er vi på at få allokeret den rigtige plads til netop din gruppe, sådan så I ligger optimalt i forhold til, hvor mange deltagere I er. Det er muligt at ændre sin forhåndstilmelding efterfølgende. Du kan enten ændre den direkte ved at taste en ny forhåndstilmelding herinde, og dermed så overskrive din tidligere forhåndstilmelding. Og du kan også ændre det endelige tal, når det er, at du når til den endelige tilmelding i 2010. Men vi beder dig om at være så præcis som muligt med tilmeldingen, sådan så vi får allokeret de rigtige pladser fra starten af, i det kræver en masse ekstra arbejde at rokere rundt på det efterfølgende. Forhåndstilmeldingen herinde den er åben fra den 15. september til den 15. november, og det samme gælder papirudgaven, så det gælder altså om at få tastet tingene så hurtigt som muligt og inden den 15. november. De informationer, der skal udfyldes herinde, det er informationer omkring, hvad det er for en gruppe, du er ved at registrere en forhåndstilmelding for. Det kan være en K5-spartergruppe, eller det kan være en gruppe fra et andet spartakorps. Det udfylder man herinde. Det er obligatorisk at udfylde de felter, hvor der er en lille rød stjerne på. Hvis du er i tvivl om, hvad du skal udfylde herinde, jamen så skriv det, du mener, der er det rigtige. Det vigtigste er, at du er så præcis som muligt med de ting, du udfylder. Gruppens ansvarlige leder på korpslejren er den leder, som der vil modtage informationerne omkring C2010 efterfølgende. Og det er derfor vigtigt, at det er en leder, som der er deltagende på C2010-lejren og som der har en daglig kontakt med gruppen. Ned under antallet af deltagere, der skal du udfylde, hvor mange deltagere du regner med, der deltager i C2010. Det er delt op i juniorspejdere, i spejdere og seniorspejdere. Derudover så er der råger og der er ledere, som der også skal tælles med. De råger og de ledere, som der ikke bor på gruppens lejrplads, det må være dem, som der for eksempel bor i multicampen eller familielejren, de skal ikke tælles med i det her skema her. De skal tilmeldes direkte til multicampen. Derudover så skal du angive, om der er nogle lederbørn, der deltager i lejren. Og lederbørn de er delt op i to grupper. Dem, der er fyldt 6 år ved lejrens start, og dem, der endnu ikke er fyldt 6 år ved lejrens start. Lederbørn eller roerbørn, der er fyldt 6 år ved lejrens start, de vil blive faktureret 575 kr. For deltagelse. Mens børn under 6 år, de deltager gratis. Så skal du angive, hvor mange patruljer du regner med, der deltager i alt. Igen er det vigtigt at være så præcis som muligt her, fordi antallet af patruljer bliver brugt til at allokere pladser på aktiviteterne og sørge for, at der er bemanding og plads nok på de forskellige aktiviteter til at håndtere de forskellige patruljer. Dernæst angiver du, om I ønsker en venskabsgruppe. Der kommer rigtig mange udenlandske spejdere på SIU 2010, og mange af de her spejdere, de vil have stor gavn og glæde af at have en venskabsgruppe i Danmark, som de efterfølgende kan snakke med, og som de også kan besøge på selve lejren. Ligesom at det kan være en stor udfordring og en stor oplevelse for danske deltagere at mødes med en venskabsgruppe fra et andet land. Den sidste sektion, der skal udfyldes, det er deltagelse fra ulve fra jeres gruppe. Du skal starte med at angive, hvor mange ulve du regner med, der besøger SIU 2010 i alt. Det er ulve, som der enten deltager bare en enkelt dag, eller med en eller to overnatninger. Derefter så angiver du, hvor mange af de deltagende ulve, der deltager med 0 overnatninger, altså dem, der bare besøger en enkelt dag, hvor mange, der deltager med en overnatning, og hvor mange, der deltager med to overnatninger. Når du har udfyldt skemaet, jamen, så er du sådan set klar til at sende det afsted. Du kan tilføje en ekstra kommentar, hvis der er noget specifikt, du godt vil give os besked om. Og ellers så trykker du send, når du lige har været skemaet igennem og set, at alle tal er, som det skal være. Når du har trykket send, vil du få en side, hvor du kan se, hvad er det, du har udfyldt. Og det anbefales, at du tager et print eller en kopi af den her side her, så du har det efterfølgende. Hvis du har brug for at ændre nogle af de her tal her, så kan du altid gå tilbage og vælge fax, tilmelding pris, forhåndstilmelding igen,
og så kan du udfylde data en gang til, eller rette de data, der nu måtte skulle rettes. Og det kan du altså gøre indtil den 15. november. Den 15. november er der lukket for forhåndstilmeldingen, og der skulle vi gerne have alle de forhåndstilmeldte data registreret korrekt. Har du nogle spørgsmål i forbindelse med forhåndstilmeldingen, er du velkommen til at kontakte os. Det gør du op under kontakt, og så via den formular, der ligger inde på siden, som der kommer frem lige om lidt. Herinde kan du stille et spørgsmål og skrive din besked og dit navn og telefonnummer og e-mail, og så vil du efterfølgende få svar på dit spørgsmål hurtigst muligt.